tårerne af Emil Overstrup. En nyudsprungen rose var i mit knaphul stukken. Varmt brændte morgensolen på græsset glimrede dukken. Dog var mit sind for Jeg følte gråden trænge sig frem og tunge perler langs øjelovet hænge. I dem var ikke dukkens husværelse og lethed. I dem var hjertekvalens vellystige bløde træthed. Jeg lod dem roligt rinde, som når en syg ser strålen af armens blodkar springe rødt skummende i skålen. Jeg græder ikke ofte, men på de farver planter faldt tårerne og funklede som dukens diamanter. Og kunne ikke skjælnes skønt fra den beske kilde fra hine himmelfaldende forfriskende og milde, med alle regnbuefarver, snart himmelblå, snart gule. Jeg kunne ikke smilet på mine læber skjule. Henvejrede, forsvundne, bort kysset af solen var tårerne, som glimrede på græsset og violen. Og det er hjertekvalens bestandte i historie. Den har sin martyrtime, den har sin helgenglorie. Giftdrikkens fyldte bager med rejsel ført til munden, det dufter som en balsam, når det er tømt til bunden.